Se vores film! Det var det bedste! Det var det bedste, mand! I har bare se vores film, men også kommer vi hovedet. Hej, jeg er Jens Karl Fogelsen og jeg er Lady Gaga, og nu vil jeg gerne synge sang for jer. Se mit flotte kæledyr. Så hold dog kæft, din skribelon, mand. Det skulle da nok derfor, du aldrig bliver så populær, som jeg er. Jeg er sgu meget mere populær end dig. Nej, du er ikke. Jo, jeg er. Nej, du er ikke. Jo. Nej. Jo. Så hold dog din kæft, skriv. Ja, farvel. Se, små børn. Aldrig. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back.